og så tramper vi, og så tramper vi, og så tramper vi så hårdt som vi kan. Og så tramper vi, og så tramper vi, og så tramper vi så hårdt som vi kan. Men inde i mit hoved ligger noget glemt. Det er hjernen, den bestemmer det hele. Den kan få min krop til at danse med. Den kan få mig til at smile. For jeg har en krop, og den er mega sej. Jeg kan løbe, hvis jeg vil. Jeg kan løbe, hvis jeg vil. Jeg kan løbe, hvis jeg vil. Tag din cykelhjelm på og kom op og stå. For nu skal vi alle sammen ud og cykle. Tag din cykelhjelm på og kom op og stå. For nu skal vi alle sammen ud og cykle. Jeg vinker til en lille fugl, jeg vinker til en kat. Jeg vinker til en gammel mand, der løfter på sin hat. Cykler op, op, op ad bakke, cykler ned, ned, ned igen. Cykler op, op, op ad bakke, cykler ned, ned, ned igen. Ring med min ringeklokke. Ding, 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 tag din cykelhjelm på og kom op og stå. For nu skal vi alle sammen ud og cykle. Tag din cykelhjelm på og kom op og stå. For nu skal vi alle sammen ud og cykle. Vinker til en lille fugl, jeg vinker til en kat. Jeg vinker til en gammel mand, der løfter på sin hat. Op, op, op ad bakke, cykler ned, ned, ned igen. Cykler op, op, op ad bakke, cykler ned, ned, ned igen. Cykler op, op, op ad bakke, cykler ned, ned, ned igen. Cykler op, op, op ad bakke, og nu vi kommer. Har du lyst til at prøve med fingrene? Hvem vil prøve med fingrene? Du må gerne. Prøv at se, så går vi lige herude. Du må gerne, så bliver det lige. Han har i hvert fald lejet sin første sal ud før i tiden. Nå, men det er jeg. Det er næsten lidt dumt mig. Jeg er bange for møden i værelse. Og det er jeg fra Martin. Jeg kan ikke. Så har han lige virket en dag under stykker. Så må han sige det. Skal jeg hente drikke vand? Så Trille, skal vi så til fusserne? Prøv at sætte fusserne heroppe i. Er du klar? Og hvad skal det ene? Der bare været der, de så i dag. Og det er jo lige at restauranten blev frygteligt bestemt, men lige præcis ikke var det. Var det, og så var det. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det var med goddag hånden. Nu gør vi det med den anden hånd.
venstre hånd. Den forbudte hånd. Så vi siger 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Er I med på den? Og ind igen. Første hånd. Den anden hånd. Og så begge to. Og ingen hænder. Og så er det flyvemaskinen. Skrald banan. Det går godt. Og der er en hurtigt. Vi tager den igen, og 1, og 2, og 3, og 4, og 1, og 2, og 3, og der er igen. Så er det den første hånd. Den anden. Og så begge to. Og ingen hænder. Ingen hænder. Kom. Så kommer flyvemaskinen. Hold fast. Tilbage igen. Hold banan. Banan. Er I klar til den sidste gang, vi tager den her? Lige på den næste række. 1, 2, og fra nu. Så den første hånd. Den anden hånd. Og så er det Balder og farmor, der er første flyvemaskine, og far, du går ned i bunden til mor.